Vi tager på træningslejr i Spanien. Vi tager afsted på fredag ned til Calpe i Spanien. Og formålet med at tage ned på træningslejren, det er selvfølgelig, der er 2 ting i det. Det første, det er selvfølgelig intensitet og lige løfte niveauet, inden vi starter sæsonen. Vi har nogle vigtige løb, stort set lige efter træningslejren, hvor vi tager ned til Italien, ned til Settimana Coppi Bartali, som er et stort etapeløb i Italien. Og så skal vi køre 2 endagsløb lige efter. Og så tager vi faktisk direkte videre til Belgien for at køre lidt triptyk. Så det er egentlig det første formål. Og næste formål, det er jo egentlig for at ryste folk sammen. Altså, det ser jeg som nok noget af det vigtigste på et cykelhold, at vi formår at køre sammen som et hold. Så derfor så har vi også valgt at tage en coach med derned, som vi har samarbejdet med her i de sidste par samlinger, og det har gået rigtig godt. Og mange af de teambuildingsøvelser vil vi arbejde videre på nede på træningslejren. Vi har også lavet et samarbejde med Velofit, Thomas Bundgaard, og han kommer primært til at stå for træningen dernede, det ser jeg rigtig meget frem til.